Hold nu kæft. Sindssygt event. Se der i kirkebryllup op. What the hell, man? Kæft, der er gang i den, man. Der er fuld gang i den her nu. Oppe 10, vi er de eneste PT på dem. Goddag sammen og velkommen til Books Games i dag, guys. Er vi her med tilbage med noget mere 5M Dansk Politien på Danish RP, hvor vi i dag er inde til et bryllup. Og udover det, så kommer ud for alle mulige sindssyge ting, fordi at brylluppet bliver afbrudt af noget virkelig, virkelig sindssygt. Vi bliver afbrudt af et bankrøveri, og det her det kommer til at gå fuldstændig ned med den vildeste jagt i bankrøveri, jeg nogensinde har været ude for. Glæder jeg til at se det. Hvis I er glade for, at vi er tilbage med mere 5M end på Danish RP som dansk politi, vær sikker på at gå lige ned og trykke på like-knappen, så bliver jeg også rigtig glad, og I hjælper mig helt gratis. Overvej at blive medlem på min kanal for at støtte mig fra kun 19 kr. Om måneden, og for at give tilbage til jer, for I, guys, lister, plugins og videoguides, der forklarer jeg præcis, hvordan I installerer LSPDF er, GTA 5 mods, WeLive mods og 5M mods. Det kommer til at spare dig flere hundredvis af timer ved at have de her guides her lige til at gå til og nemt at bruge. Det er også lige blevet implementeret, at man kan få noget hjælp ind på min Discord, og nogle hjælpere, der kan hjælpe ind med at installere det, hvis der er, der opstår nogle problemer. Så alt det er noget, I får tilbage som tusind tak, fordi I vælger at støtte mig. Klik på medlem-knappen eller klik på det link nedenunder i beskrivelsen for at se mere omkring, hvad det vil sige at støtte mig. Det er bare et bryllup. Hey. Du hatter dig. Dem kan jeg godt lide. Okay. Slap dig lige af, men er du ude for at score i aften, er det? Som, det er faktisk også godt at score som betjent, har jeg hørt. Ja, det er det. Med ny uniform. Hold nu kæft. Sindssygt event. Se der i kirkebryllup op. What the hell, man? Og vi er betjent her. Der er en grund til, at jeg valgte at være betjent her. Hold nu kæft. Det virker meget roligt herude. Har India sådan kontakt til rockmiljøet, eller? Jeg kan ikke have folk med. Nej, det kan jeg sgu ikke, det er bare siden, men det må godt være, det er et åbent bryllup. Ja. Hey, nu kommer den der bil! Skal vi lige stå her nu? Kommer limousinen, bakker den ind, eller hvad? Skal jeg altså lige hurtigt se. Skal lige hurtigt se det. De har virkelig gjort meget ud af det her, holy moly. Damn, det gjorde meget ud af det. Damn. Way too much ud af det. Det er fedt nok lige at se det sådan herudefra. Vi har mulighed for som betjent at lige se det herudefra. Okay. Det ved ikke, hvad ham der vil, men gå lige væk. Så jeg har mit view her. Jeg skal blive hurtigt lidt tættere på. Lige tage et billede her. Gammelværende skyderi. Der er bare gang i den. Hvem fanden kører rundt og skyder? Kæft, der er gang i den, mand. Der er fuld gang i den her nu. Nu, jeg ved ikke helt, det er virkelig noget at sætte op. Jeg kan ikke høre en skid, fordi der er så høje klokker. Så man kan ikke høre noget som helst af, hvad der bliver sagt. Men det er egentlig på noget meget fedt. Så er der gang i den. Skal man så rejse op? Så kommer de ind der. Holy moly. Ja, vi kører. Vi sætter kurs mod banken. Og lige tjekker det ud. Nej, var det dumt sig. Brav til 16 skift. Hallo? Kan du høre mig? Ja. Fedt. Men det er godt at høre, at du kan høre mig. Hvad sker der herinde? Det er ikke mig, der kommer til at forhandle. Okay. Ja, selvfølgelig. Ja, nu skal du høre. 4 bankrøverier. 4 bankrøver hedder det. Og 2 gidsler. Vi skal have fri passage. Ja. I og med indbærer ingen spikes og ingen jeres syge idéer. Der skal ikke være nogen helikopter. Den skal bare ned på Mission Road P, det hold der. Og nu skal du høre. Vi kan godt efterleve jeres krav. Så det er fint. Gidslerne, dem vil vi gerne have lade blive ind i banken. Så ja, vi kommer ud med dem, og så sætter de sig på knæ. Jamen, I skal i hvert fald ikke tage dem med ind i jeres bil. Ja, det har vi heller ikke tænkt os at gøre. Vi er 4, så er plads til 4 i bilen, så ellers skulle vi ikke komme væk, jo. Okay. Det er ikke jeres motorcykel, du går ud for? Jeg kom på den, men den er stjålet, jo. Okay, så den må vi godt flytte. Den skal I bruge? Den kan I bare flytte. Okay. Hvad hedder nu? Det er sådan en aftale. Skal vi lige aftale et tidspunkt? Jeg ved ikke, hvornår vi skal komme ud af banken. 25? Ja. Lad os sige 25. Er I okay? Jeg er rimelig sygtig. Vi sagde ikke nogen navne eller noget til at sige. Der var altid pølsevogn. Har du sikkert pølsevogn eller noget? Har du sikkert pølsevogn? Nej, det kan vi ikke gøre. Vi ses til, hvis det er lige for tæer skyld. Hvis der ikke er noget. Det er mere, hvis der er blandet noget på eller et eller andet. Så ser jeg bare super ud. Fortsætter
nordgående North Rock Road Drive. I helt deroppe i det der bjerg, eller? Jeg har pt. Mistet med syn. Sidst set, da jeg gør noget sagen, det sparer jo 10-taske. Under assistance, og det tager skift. Prøv at sige 12. Vi har ikke rigtig andre patrulje på sagen, og vores vogn er ude. Prøv lige melde, at vi kommer, selvom der er lang vej. Bare til direkte skift. Jeg ved ikke, om den gik igennem, men jeg hører sådan, jeg hørte kun bare... Jamen, har vi da lidt ingen idé. Nå, fuck da. Vi kører sgu bare derop, så håber de jo. De fortsætter, de er lige ramt Palito nu, så vi er ved at indhælde godt ind på dem. Nice. Og snart. Det er kun de ramt Palito. Altså, jeg går ud fra, at vores bil er hurtigere end deres, så hyldig skal du holde lidt afstand. Men den hurtigste bil af alle sammen, det er, tror jeg, er de... Ja, men den er den vej, det synes jeg. Omkring 100 km i timen. Gennem Palito-byen nu her. Okay, kun 100. Vi kører 300, dagen, så vi kører lige... Meget... Nej, det var længere. Shit, mand. Den bliver brugt på skud. Fortsæt. Ja, jeg gider bare ikke miss for stakes, så vi... Nej, det forstår jeg godt, Jeg der holder lidt afstand. Ja, for gud, mand. Der igen. Åh, oh, shit. Det rammer helvede til, mand. Det tror jeg, det er. Skal vi prøve at tage skud igen? Wow! Kør din foran. Overgår til rum, jo. Fortsæt. Sluk lyset på bilen. Vi kan ikke se en skid, så. Jeg kan jeg fandme ikke. Det er helt mørkt. Prøv at tease den patrulle, der kører med dem. Prøv at se, hvor de kører henad. Prøv at tease, vi har mistet visuelt. Det ville være dumt at køre dernede, ikke? Ej, det er der. Ja. Prøv at tease, vi ligger og kører rundt op i Palito by. Vi kører ud på hovedvejen. Så de kommer til at skyde. Der bliver sigtet våben. Ja, yeah, I know. Op i 10 på en Fox, så er det 17. Fox, vi er ikke nogen ikke Palito, der kan. Jeg ved ikke, om du kan overgå herop, og vi har nogen, der kan følge efter. Op i 10, vi er de eneste PT på dem. Hvis vi kører fra dem nu, så er der ikke nogen på dem. Fox, de skyder fucking for at dræbe. De skyder for at dræbe. Det ved du godt. Bare hold god afstand. Fox, det er faktisk skidt. Ja. Fox, gjorde du for at gentage Fox, 26 skift. Fox, 26. Vi er på Sandy nu, Sandy BD, og kører over. Hvor fuck blev det af? Vi kører der faktisk. Roger, du kører modtaget. 6-7. Wow, var det ikke der, de kørte? Jeg har ingen idé. Det ved jeg ikke, hvad du er. Kør tilbage så. Ja. Oppe i 10, mist. Der er skud. Skud hernede. Der bliver skud igen. Hvad skyder de efter? Ser du noget? Op i 10, der bliver skudt op i Palito Brautsjek. Sku da mad, vi hørte det der. Der! Ah! Kør nu! Det kan du ikke nå at køre! Du kan ikke nå at køre, bro! Ah! Jeg kunne ikke nå at køre. Er det blevet skudt nu? Og nu rykker politiet ind der. Du rykker ind der. Det var alt, hvad jeg havde til jer for den gang, folkens. Tusind tak for at være med på den her video her. Hvis du synes, det var en god video, vær sikker på at smide et like på den her video her. Og husk selvfølgelig også at subscribe for at holde op til kommende video. Vil du være 120% sikker på at aldrig kunne klippe en video, så vær sikker på også lige at trykke på klokken. Tusind tak for at være med. Det var Fox Games her. Hej.